Velkommen alle sammen. Hvor er det dejligt at have skrevet en bog og have anledning til at invitere så mange dejlige mennesker. Tak fordi I er kommet. Der er rigtig meget snak om innovation ud i det ganske samfund, men der er rigtig meget færre mennesker, der gør noget ved det. Altså får omsat snakken til handling. Der er så meget potentiale ud i det danske land. Der er så meget mere, vi kan gøre, hvis vi vil, og hvis folk får lov til det og får plads til det. Vi kunne blive så meget mere innovative. Innovation er altså ikke noget, der er forbeholdt de få. Det er ikke noget, som kun nogen specielle kan gøre, eller noget fint, eller noget fornemt, eller noget underligt. Det er noget, der skal ud i hvert et led i organisationen. Det er noget, som alle kan være med til. Vi er rigtig glade for at kunne have det arrangement i dag, og din formel på innovation, den beskrev vel egentlig meget godt det, jeg har oplevet i Tesla igennem de sidste 3-4 år. Tesla er en amerikansk virksomhed. Vi ligger i Silicon Valley, som måske er det hårdeste innovative miljø i verden, og selv i Silicon Valley så er vi kendt som at være en af de hårde hunde. At de store bilfirmaer, de vil aldrig kunne have lavet de biler, vi har herude, fordi organisationerne er gearet til at passe på sig selv, de er gearet til at eksponere sig selv på den måde, som den innovative proces gør. Hvis jeg skulle vælge 3 ting ud, jeg vil give med jer herfra i dag, så skulle det være: definere, hvad innovation er for jer i jeres organisation. Vær enige om det, fordi jeg oplever, at rigtig mange ikke kommer ud af klappen, rent ud sagt, fordi de ikke ved, hvad de skal gøre og gribe i. Opfind eller genopfind meningen med, at I er sat i verden. Og så brug den her mening som rettesnor for at få ryddet ud i alt det, der ikke giver nogen mening, der ikke fører til nogen værdi. Styr processen. Gør det systematisk ud i alle led i organisationen. Ellers så får man ikke drejet og gearet en hel organisation til at tænke innovativt. Og hvis I ikke tænker, at den er for svær, så få noget professionel hjælp til det.